Hej. Hej. Jeg hedder Camilla og er din fysioterapeut. Ja, jeg hedder Anne-Mette. Velkommen til. Du må gerne tage plads på briksen. Ja, tak. Jeg kan se, at du er henvist hertil på grund af smerter i hænderne. Kan du beskrive smerterne? Jamen smerterne, det er som om, altså det er svært lige at sige, hvor det er, men det er som om, det er lidt af i hele hånden. Men især det værste her i knoerne. Og så ellers her, hvor jeg bøjer fingrene, der er det også rigtig slemt. Og det er værst lige om morgenen, når jeg står op, så er det som om, der går et par timer, før jeg kan bruge den helt optimalt igen. Og så er de også lidt røde, det kan man stadig lidt se i dag, at de er. Så jeg vil lige høre, om du ikke kan beskrive de smerter, du har igennem de sidste 24 timer ved hjælp af sådan en smerteskala her, hvor der er ingen smerte og værst tænkelig smerte. Ja. Jamen altså, det er om morgenen, der er de værste smerter, og det er ret højt, synes jeg. Det er de samme, så det må jeg sådan. Og det er igennem de sidste 24 timer? Ja. Formålet med smertevurderingen med VAS er at få patienten til at angive sit smerteniveau på en skala fra ingen smerte til værst tænkelig smerte. På bagsiden af VAS-skalaen kan man aflæse patientens smerte fra 0 til 10. Er der på andre tidspunkter af døgnet, du mærker til smerten, og er der andre steder, du mærker den? Altså jeg arbejder på kontor som kontorassistent, så jeg sidder meget ved computeren. Og jeg kan godt mærke, når jeg kommer hjem efter en lang arbejdsdag, at så kan jeg mærke det i mine hænder. Ja. Og så har jeg det faktisk også lidt i det højre knæ. Altså jeg ved ikke, om det har nogen sammenhæng, men der er også nogle smerter i hvert fald. Men det er kun i det højre. Kun i det højre, ikke i det venstre? Nej. Må jeg høre, hvad du laver i din fritid? Så vil jeg lige undersøge dine hænder, så jeg vil lige bede dig at lægge dine hænder op på den her. Ja. Og håndfladen nedad. Og så skal vi lige vende den. Så skal jeg have dig til at lave den selvøvelsen ved at du bøjer det yderste af fingrene, og så presser fingrene ned mod hånden. Og så skal du fortælle mig, når det går ondt. Og så tager du det næste led og bøjer godt ned. Her kan jeg mærke det. Kan du mærke det? Ja. Og så tager du den helt ned, og så bøjer du den rigtig godt ned. Ja. Det kan du også mærke det. Ja. Så skal jeg have dig til at gøre med den anden hånd også, hvor du også tager det yderste fingrene, bøjer nedad. Det midterste. Så kommer det igen. Så kommer det igen. Og det næste. Er det den samme smerte? Ja, det føles meget ind. Okay. Så vil jeg lige selv gøre det, for at mærke bevægeligheden. Tager jeg det yderste. Det gør ikke ondt. Nej. Der kan jeg godt mærke Det kan jeg også mærke. Ja. Tager jeg lige den anden hånd. Der er ingenting. Nej. Og så kommer det. Jeg kan godt mærke, at der er nedsat lidt bevægelighed, så jeg vil lige lave en translatorisk undersøgelse. Hvor jeg så starter med fingrene her. Det kan godt gå lidt ondt, når jeg presser ned. Ja. Hvis du kommer lidt hen med hænderne her. Løsner det lidt. Ja, det føles som om det, at smerten letter lidt. Så skal jeg lige have dig til at lave en muskeltest på fingrene. Hvis Ja. du holder din arm i 90 grader og vandret, så får du den her ind, hvor du skal have den herinde i det inderste og pres. Ja. Så presser du alt, hvad du kan. Og så slapper du af igen. Dynameteret bruges til at teste, hvor stor muskelstyrke man har i de undersøgte muskler.